104.4 GFM. Fra den 14. juni sker det. Hold ørerne stive her på frekvensen. Radio GFM Sommer. GFM Sommer. Hit Radio GFM Sommer sender hver dag fra 6 til 24. De største hit GFM Sommer. Nordjyllands bedste flow. Fra den 14. juni. Behøver vi sige mere? Hit Radio GFM. Nordjyllands hotteste. Yes! Woo! Now that'd be a party, ladies. Med flere hit. Med flere hits i timen. Flere hits i timen. Hit Radio GFM. Mere af den fede om få minutter. Hit Radio GFM. Vi tilbage om et øjeblik. Nordjyllands bedste flow. Hallo du der, hvad laver du? Jeg skal hjem nu. Tror du ikke, du har fået lige... Nordjyllands hotteste. Hit Radio GFM. Over 7.000 hits om måneden med mindre snak. Hit Radio GFM. 107.8.